Men først skal vi høre om et nyt tilbud til ældre, der lider demens. Disse mennesker er ofte isolerede og uforstående over for den nutidige virkelighed. Men man har fundet ud af, at de kan få det meget bedre, hvis man beskæftiger dem med genstande fra deres barndom. Kærbo Dagcenter her i Ishøj har også taget denne idé op, og de efterlyser nu gamle ting og sager fra 30'erne. Sådan her husker de fleste ældre mennesker, at deres omgivelser så ud, da de var unge. For nogle ældre, dem der lider af demens, er det måske det eneste, de husker. Derfor har man på plejehjem rundt omkring fået den idé at indsamle ting, som de ældre kan genkende. Det kan sætte skub i en masse minder og få det demente til at leve op. Henriette, I har planer om at indrette en stue og et køkken fuldstændig, som det så ud, da i 40'erne, da jeres beboere her, de var børn. Ja. Og det vil sige et barndomshjem for dem. Hvad er meningen med det? Meningen er simpelthen, at vi skal have grupper hernede. Vi skal simpelthen noget målrettet aktiveringsstimulering, specielt for de svage borgere her i kommunen. På Kærbo er man i gang med at samle ting ind. Men der er lang vej til at få fuldført planen om en stue og et køkken fra 30'erne og 40'erne. Andre steder, som her på St. Josef, har man været i gang de sidste 3 år, og det er der kommet et flot resultat ud af. Vi arbejder jo med at vække minder blandt ældre, plus vi arbejder med, at ældre kan fortælle børn og unge om livet før i tiden. At ældre ser gamle genstande betyder meget for dem. Og det kan være lige fra en lille ting, de har i hænderne, og så til de sidder i et totalt interiør, som vi sidder her i en stue fra 30'erne og 40'erne. Det er idéer, vi arbejder med fra udlandet af, fra England og USA. Der har man arbejdet de sidste 20-30 år med reminiscens, der betyder, at man bruger erindringer fra fortiden til at bedre ældres livskvalitet. Og det kan både være friske ældre, som det kan være såkaldt svage ældre. Men man har jo museer, altså der Arbejdermuseet har en stue fra nogenlunde den samme periode, og der findes jo museer rundt omkring. Er det ikke nok med sådan nogle museer? Jo, de har jo deres formål, og det er jo så primært at oplyse og skabe dannelse blandt de besøgende. Men vi arbejder også med at vække minder, at vække oplevelser, erindringer, som taler direkte til en, og som man kan tale med hinanden om. Og der har det stor betydning, om man kan røre ved tingene, og man kan gå ind i det interiør, hvor vi arbejder, som sagt, ud fra de engelske idéer, hvor vi så har lavet et hands-on-museum, som direkte betyder, altså hånd på, at man må lægge hånd på tingene. Det er en meget, meget stor forskel. Hvordan reagerer de ældre på det, når de oplever de her ting? Ja, man kan se lige fra de kommer ind af døren, altså hvor de begynder at smile, og at de har det godt. Begynder at tale indbyrdes, ja, kan du huske det, og pege på ting. Og så er der som sagt den ekstra dimension, de kan åbne skuffer og skabe, og sidde måske og ja, sætte en plade over på den gamle grammofon, eller sidde og kigge i et blad. Det er måske et gammelt sportsblad, hvis de har været sportsinteresserede. Hvor de lever så åbenbart meget ind i det. Hvad sker der så, når de forlader stedet her? Bliver det så vemodigt for dem, eller kan det være svært for dem at vende tilbage til virkeligheden? For de lever jo på en eller anden måde også i nutiden og i den virkelighed, vi er i. Ja, jamen, der må man også skelne. Altså, de fleste ældre, de er jo heldigvis friske, og de lever i nutiden. Men altså, de får så en ekstra dimension ved at kunne gå ind i fortiden og blive mindet om en positiv baggrund, som de kan leve videre på. Mens omvendt såkaldt svagere ældre, blandt andet demente, kan leve så meget ind i fortiden, at de måske føler, at det er deres gamle stue, de kommer ind i. Og der fører de tryghed, og der fører de en genkendelsesglæde. Det er sådan en følelse, de har med, når de går. Kan man bruge det til at få dem gjort mere åbne over for nye indtryk, sådan at det bliver overført på deres situation nu? Ja, altså det er jo i januar 2000, de kommer ind og besøger. Altså vi leger ikke, at det er deres gamle lejlighed, de kommer ind i. Det er nu, de kommer ind.
men det er en genkendelse, som skaber tryghed og glæde hos dem, som gør, at for eksempel de kan lide at være her. Og det kunne man så også overføre til et plejehjem, at man skabte omgivelser, som de boede i til daglig, der gjorde, at de var glade og trygge ved dem, og ikke måske omvendt ville prøve at forlade deres institution, fordi de ikke kunne se nogen mening i, hvor de bor. Nu er du inde på, at der er også andre ældre, end lige dem, som kommer her sådan i terapeutisk forstand nærmest. Er der også andre grupper, som interesserer sig? Fordi det er jo et stykke levende historie, kan man sige. Er der andre, som interesserer sig for det her sted? Ja, altså vi lægger op til, at børn og unge kommer her. Og vi har også haft skoleklasser, og nu kommer der om et par uger den første børnehave, hvor børnene kommer hernede. Og der er jo det specielle ved det her museum, at udover man rører ved tingene, så står der ældre hernede. Der står tre ældre og tager imod og inviterer gæsterne ind i henholdsvis stuen, baggården og køkkenet. Og så fortæller de om gamle dage. Børnene kan så af gode grunde ikke genkende tingene, men så kan de ældre sætte dem i gang med at for eksempel starte en grammofon og forklare, hvordan den fungerer. At man for eksempel ikke kan skrue op på den, som et barn engang spurgte mig om. Hvor skruer man op på grammofonen? Nu, det er jo imponerende, så mange ting, I har fået samlet ind. Hvor får man de her ting fra? Ja, nu har jeg selv gået på loppemarkedet i mange år, så det har jeg så ført ind i mit arbejde. Men så mange af tingene kan man få på loppemarkedet, og efterhånden som flere har fået kendskab til centret og hvad vi laver, så får vi også mange ting. Der tager også noget med, at I låner nogle ting ud til plejehjem, for eksempel, hvor de ikke kan komme her rent fysisk, men I låner nogle kasser ud. Det er nogle færdige tilbud, erindringskasser, som er delt op i temaer. Det er rent fysisk små kufferter, hvor der ligger en 20-40 forskellige historiske genstande. Og det kan være temaer om skoletid, legetøj, at se godt ud og gå i byen. Vi har omkring en 20 forskellige temaer. Nu her til sidst, sådan et museum, det skal jo så hele tiden være de der 60-70 år ældre end vores tid. Skal der så løbende ske en udskiftning af de her ting, som I har i stuerne? Ja, nu er vi jo, kan man sige, fremtidssikret i hvert fald de næste 5-10 år. Men det er jo oplagt, altså, at når vi for eksempel skal på plejehjem, altså, så er der jo helt andre ting, som vi vil føle os trygge ved, og som vi kan genkende. Det var måske plakater af Beatles og andre. Så det skal man allerede begynde at gemme nu, til vi skal på plejehjem på fremtiden? Det kan man godt sige, og det har jeg så også fundet ud af, at det er et problem med min generation, at vi har smidt så mange ting ud. Henriette Christiansen fra Dagcenteret på Kærbo har længe været interesseret i ideen med at bruge de ældres erindringer i terapeutisk sammenhæng. Hun er ikke i tvivl om, at det kan have en gavnlig virkning. De får meget ud af det. De med det samme, de træder ind i rummet, selvom rummet ikke er optimalt endnu, fordi vi mangler jo faktisk alt endnu, ikke? Så viser de glæde, og øjnene stråler, og vi underbygger jo det hele med, og de får gamle ting i hånden. Vi har simpelthen nogen med til hver gang, og de får oplevelse og får lyst til at fortælle og er meget glade. De får noget selvværd og identitetsfølelse, som er vigtigt. Hvis man har gamle ting stående på sit pulterkammer, som blot står og samler støv, så er Kærbo altså meget interesseret i at modtage disse effekter. Man kan kontakte Henriette Christiansen på Kærbos Dagcenter. Og telefonnummeret det er 43 53 75 05. Der er åben mellem kl. 8 og 12 og mellem 12.30 og 16.